Ja, vi skal lave en lille guide til, hvordan du opretter en wallet i MetaMask, og hvordan du tager backup af en wallet fra MetaMask. Og det hele taget også sælger den ind igen. Jeg har før lavet en guide til MetaMask i en pdf-fil, men den er åbenbart ikke været uddybet nok, for jeg blev ved med at få spørgsmål. Så nu laver jeg en video, hvor vi virkelig går i dybden med punkt for punkt, 33 forskellige punkter, hvordan du gør de forskellige ting med MetaMask. Når du skal ind og lave en MetaMask, og nu har jeg valgt at tage, Firefox som udgangspunkt, der går du simpelthen og søger ind på Google på deres MetaMask extension, og der får du den her frem, der hedder Download MetaMask, en Premier Blockchain Wallet app. Den klikker du på det link her, og så får du simpelthen frem, det næste der kommer frem, det er her, hvor du så siger, jeg vil gerne installere MetaMask for Firefox, og så går den ind og installerer den her extension til Firefox. Det der så sker bagefter, det er, at den kommer hen og siger, vil du være sikker på, at du gør det her, og så videre. Og så ja, jeg vil gerne adde den her til Firefox. Jeg vil meget gerne lagt den her i min Firefox. Og det er det samme som Google Chrome. Det er fuldstændig det samme. Det er bare, hvad nu jeg har valgt at gøre til Firefox. Man tilføjer så den her MetaMask, og det skal man selvfølgelig give tilladelse til, med. Og jeg tager jo punktvis nu, fordi det er virkelig for at gå i dybden med det her. Når den så er blevet tilføjet, så kan du oprette din wallet. Og det gør du her ved at trykke Create a New Wallet. Du skal ikke importere en eksisterende wallet, anden du har de 12 ord i forvejen har haft en inden før. Men nu tager vi som udgangspunkt, at du aldrig har haft en MetaMask før. Det vil sige, at du creater a new wallet. Det næste, der så kommer frem, det er, at du skal godkende, og det skal du selvfølgelig bare sige agree til, at jeg godkender den her wallet, og den opretter den. Nu er det tid til at lave en kode til din MetaMask, og så tag nu for din egen skyld og lav en rigtig stærk kode med store og små bogstaver, med forskellige specialtegn osv. Og de skal selvfølgelig være ens. Og så skriv den her kode ned i sted, du kan huske på en USB-pind eller et eller andet, lige meget hvad. Bare skriv den ned i hvert fald. Og så siger du create a new wallet. Så kommer der det frem her, hvor der står, vil du secure din wallet, og det er recommended. Og det er værre med den der påmind mig senere. Sørg nu for at sikre din wallet med det samme. Der får du de 12 ord her. Det er meget vigtigt, at du gør det her. Når du så kommer ind her, så kan du så sige vis seed words. Og de her seed words, når du trykker på dem, så for hulen og himlens skyld sørg for at gemme de her seed words. Fordi dem skal du bruge til, hvis du en dag reinstallerer din PC, eller skal ind på en anden PC, eller ind på din telefon, et eller andet. Gem de her 12 ord. Du kan vælge at tage et billede af det, der kommer frem, eller du kan vælge at gå ned og sige kopier til udklipsholderen nede i bunden. Det her er meget vigtigt, du husker de ord her, for du skal bruge dem lige om lidt, når du skal tage sådan en stikprøvekontrol. Du har husket de ord her. Så gem de her ord. Det er det samme som at have en pindkode til din bankkonto nede i banken, altså til dit hævekort nede i banken. Du kan ikke få adgang til din konto, anden du har den pindkode. Det her, det er din pindkode. Det er 12 ord. Gem dem. Så kommer der til næste punkt, hvor du så trykker videre, og der skal du så ind og taste de 3 ord, den vælger. Ud af de 12 ord, der vælger den 3 tilfældige ord, du skal sætte ind til det rigtige sted. Og der trykker du på bekræft, når du har sat de ord ind. Og husk, det skal være med de rigtige bogstaver. Det må ikke være en stavefejl eller nogen ting. Og hvis der står et eller andet med stort, så skal det også være med stort osv. Og så siger du bekræft det. Så kommer du videre til, hvor du har så fået oprettet din wallet, og så siger du bare, du har forstået det, og så trykker du videre der. Så kommer du til næste skærm, hvor du også får en masse ting at vide, om du har installeret det og bla bla bla, og du trykker næste. Og du bliver ved med at trykke, indtil du kommer til knappen, der står færdig. Og den trykker du selvfølgelig også på. Nu har du så oprettet din wallet, men den wallet, du har oprettet, kører automatisk på Ethereum mainnet, og du skal sørge for at installere den rigtige blockchain her. På den her ETH blockchain her, det er en rigtig, rigtig dyr blockchain. Der er flere andre, der bruger den til forskellige ting. Hvis du vil have noget med os at gøre i Prolabs, så bruger vi Binance blockchain. Så vi skal ind og installere Binance blockchain. Så du går ned hernede, og så siger du, at jeg vil gerne tilføje et netværk, og det står lidt længere nede på siden. Og når du har trykket tilføje et netværk, så kommer den frem med, at du skal vælge din BNB blockchain. Det er den BNB chain, der står her. Og der går der ud og siger add. Og du skal bare trykke på knappen add, så kommer den automatisk ind. Det er ikke noget, man skal indtaste nogle oplysninger selv. Det er det heldigvis, for det er så smart at lave. Herinde,
der godkender du, at du vil gerne have den her BNB blockchain ind. BNB chain, den vil du gerne approve, for det skal du følge OK til. Når du så har fået den ind, så skal du også skifte til den blockchain, i stedet for at sidde på ETH-netværk. Så du sørger for at gå ind og switch til BNB-chain, og ja, det er meget vigtigt, at du gør det, for så virker det ikke et ROS-problem, ROS-programmer. Så kommer der til at godkende det, og der kommer også en masse igen, måske en godkendt masse, og sandsynligt. Hvis der kommer 1 til 5 forskellige, hvor du siger, gør det, så tror jeg bare godt, at jeg har forstået det, og det er i orden, at jeg vil gerne have det her flyttet over til BNB-chain. Nu har du så muligheden for at gå ind og ændre dit navn på den her wallet, der er lavet på BNB blockchain. Du går op i de 3 punkter op i højre side heroppe for oven i din MetaMask, og du går ind i kontooplysninger. Når du kommer ind i kontooplysninger, så kan du se en blyant, der sidder heroppe ved siden af account 1-navnet. Og det kan også være, der står account 2 eller 17 eller et eller andet. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvad det står. Her går du så ind, og så trykker på den blyant, der er her lige ved siden af account. Og her giver du så det navn, du gerne vil have den til at hedde, og trykker på fluepinde, når du har givet den det rigtige navn, du gerne vil hedde. Du kan altid lave det om igen. Hvis du laver en fejl, eller du synes, der aldrig skal have et navn, så gør du det samme en gang mere. Gå ind på blyanten, skriver navnet og trykker fluepinde. Nu har du så kaldt din wallet, din hovedwallet. Nu har den fået et nyt navn. Den hedder nu fremover min hovedwallet, i stedet for bare at hedde account 1. Nu har du så muligheden for, at du kan tilføje en ekstra konto. Du kan tilføje en ekstra wallet herinde. Der har jeg valgt at sige, at når jeg vil tilføje en ekstra, så vil jeg gerne importere en wallet. Så jeg har taget en anden wallet fra en anden MetaMask og importerer herover. Så jeg trykker importer konto. Du kan altid bare oprette en ny konto, hvis du vil have en ny wallet igen. Så laver den bare en ny wallet under den hovedwallet her. Men jeg har valgt at sige, at jeg vil importere en. Så nu importerer vi den her. Der skal man så indtaste en private key, som man har fra den anden. Det kommer jeg ind på lidt senere, hvordan du tager backup af en private key. Her indtaster du simpelthen den private key, og det skal være nøjagtigt, det der står fra den anden private key, og så kan du ikke finde ud af det. Så trykker du importer. Når du har trykket importer, så vil der dukke frem med den gamle wallet, som hedder vores hovedwallet, og nu har jeg så kaldt at ændre navnet på samme måde, som jeg ændrer hovedwalleten til ekstra konto 1. Og så kan du se, at den har så importeret en gammel konto, der stadigvæk står nogle penge på, så det er jo perfekt. Og der står så også, at den er importeret den her. Det er kun den første wallet, du kan have din 12 seed words til, for det er din hovedwallet. Fremover, hvis du skal have taget backup og noget, så sørg for at tage backup alle sammen. For næste gang du importerer noget, så er det kun din hovedwallet, den importerer. Hvis du gerne vil lave en backup af en wallet, du har tillæg, så går du ind og siger, jeg vil gerne have en backup, og det gør du ind igen på de her 3 forskellige, punkter heroppe, og der er under kontooplysninger igen. Der går der så ind og siger, jeg vil gerne show min private key. Det kommer ned i bunden af kontooplysninger, der hvor du ændrer dit navn før. Og der trykker du show private key. Så går du ind og skriver din kode, du har oprettet sin tid til din hovedwallet. Og det er meget vigtigt, det er den kode, du husker at skrive ned forhåbentlig, fordi nu har du brug for den her. Der skal du indtaste din kode, før du får lov til at se den her private key. Og så trykker du bekræft. Så får du den her for skærm frem i stedet for. Så står der hold to reveal private key. Den skal du holde nede, indtil den kommer og viser din private key, og det kommer til at se sådan her ud. Her nu har jeg så overstreget den her, for du kan se den private key, jeg har her. Men du kan kopiere din private key på de 2 knapper, der er lige ved siden af, og så trykker du færdig. Når du er færdig, så går du tilbage og importerer, ligesom jeg viste tidligere i videoen, importerer den private key på en anden MetaMask, hvis der. Ellers så gemmer du den her private key i et dokument, som du selvfølgelig lægger på en USB-pind, eller lægger i en tekstfil, eller et eller andet sted, så det er kun dig, der har den. Fordi det vil sige det samme, hvis du lægger den ved siden af på den PC, du har, og det samme, hvis du gemmer din kode, så den husker den kode automatisk. Det vil være det samme, som går ned og siger, jeg har et hævekort til banken, jeg har en masse penge, der står der på.
Den lægger jeg på et cafébord, og så lægger jeg lige min pindkode ved siden af. Værsgo, kom og tag mine penge. Det samme vil ske her, hvis der er en, der stjæler din computer. Du har gemt alle de her ting på din computer. Så kan de gå ind og sige, jeg opretter den her wallet, og jeg går ind og stjæler alle dine penge, for nu har jeg koden til det hele. Sørg for de her oplysninger. Det er kun dig, der har adgang til de her oplysninger. Det er sådan set adgangen til din konto, så at sige. Din bankkonto på nettet. Det var alt, hvad jeg havde at fortælle dig om MetaMask i dag. Jeg håber, det her det var noget uddybende nok, fordi jeg kan ikke lave mere uddybende nu. Men fortsat god dag, og så hygge jer med MetaMask.